Hvad? Du har en flåt på skamlæben. Den skal... Du... Kan vi få den væk? Er det ikke noget med, at den falder af sig selv, hvis man gør den rundt? Nej, det er præcis det, du ikke må gøre, fordi så kan den kaste op indeni. Okay, det vil jeg helst ikke have. Der er også noget med, at man kan kvæle den med smør. Med smør? Ej, jeg er nødt til at have en pincet. Hvad sker der her? Det er Eva, der har fået en flåt i fissen. Hvad? Det må endelig ikke sidde for længe. Det kan være sindssygt farligt. Jeg kan bare ikke få fat i den. Skal jeg prøve? Hvad så? Den er virkelig grædet sig ned. Eva? Ja? Nu skal den flåt